Nytår, Anis Petersen. Har du aldrig ligget vågen under stjernernes forvirring? Har du aldrig hørt de fodslag på din vagt? Har du aldrig set de roder, set de rækker og kolonner, når de kampberedte kom i deres pragt? Der er blink i bajonetter, der er lyn i lange lanser, der er ild i deres øjne, deres blod. Det er dagene i panser. Det er dagene, som danser. Det er dagene i året for din fod. Har du aldrig ligget vågen, når det skjalv i himlens stjerner? Aldrig set de dage bagfra på din vagt? Har du aldrig set de råder, set de vaklende kolonner, når de slagene slæder sig bort fra din foragt? Det er rustne bajonetter, det er lange lige lanser, om de blot lidt mindre lange lige stod. Det er dagene som flygter, der er pjalter sat for panser. Det er dagene i året, du forlod. Har du aldrig knyttet hånden mod Guds myldre af hvide stjerner, når de spottede den afmagt i din dyst? Har du aldrig, når de røde bajonetter støve klinger, vendte om og rettet spidsen mod dit bryst? Har du aldrig gjort et løfte som var bedre end de andre, og har holdt det. Og så ved du, det er sandt. En dag brudt i blodet i nærkamp, som en sønder trampet lanse, var jeg mere end tusind op af dem, der svandt.